Ja, goddag og velkommen til. Jeg er praktikant her. Jeg er med Jannik. Ja, han skal lære mig noget i dag. Vi har valgt at fortælle lidt om lort. Hvad der sker, når den ryger ned i vand. Ej, Jannik, jeg er praktikant. Jeg er lidt nervøs i dag. Og ja, hvad der sker, når det er, at det bliver til nitrat og trit, og jeg skal komme efter dig, ja. Og ja, tak. Efter sådan en kokage er kommet ud af koen og igen på jorden, så er det en giftig ammoniakdampe, som er. Og når så det regner og bliver blandet med vand, så bliver det til ammonium, som så driver ned. Og så er der sådan nogle bakterier nede i vandet, i grundvandet, som omdanner det til nitrit. Og igen der er der så nogle andre bakterier, som omdanner det til nitrat, som er ikke særlig giftigt. Ja, i dag jeg vil så demonstrere, hvad der sker, når sådan en kokage får kontakt med vand. Men min praktikant, han vil lige starte med at lugte til den, for at se, om den er god. Kan du lige lugte til den? Hvordan lugter den? Lugter du til den? Ja. Når fisk de skider i vandet, så kommer der ammonium, som så bliver omdannet til nitrit. Sig stille. Hey, det skal i vandet. Fordi når det bliver i vandet, så er det ammonium. Og så er der nogle bakterier i vandet, som omdanner det til nitrit. Og igen er der nogle bakterier, som omdanner det til nitrat. Og ammonium er 10 gange giftigere end nitrit. Og nitrit er 10 gange giftigere end nitrat. Chef, kan du fortælle mig, hvorfor der er så mange alger i? Ja, se, faktisk, nu skal jeg bare høre. Nu er der jo kun nitrat i vandet, fordi det hele er blevet omdannet. Og nitrat, det er god næring til, at algerne kan vokse og blive rigtig store. Og så hvis du spiser nogle af algerne, så bliver du ikke så syg igen, fordi det er ikke så giftige. Jeg har lige et lille spørgsmål mere. Ja. Nitraten er også. Hvad sker der med det nede i jorden? Jamen, nu skal jeg bare høre. Nu er der jo kun nitrat tilbage nede i jorden. Der planterne, de optager simpelthen al næring fra nitraten af. Hvor så koen, den spiser det igen, og så løber det hele vejen tilbage igen og bliver skidt ud som pup ind. Nå, det synes jeg godt nok, det lyder spændende. Ja, men du kan jo selv prøve at så spise en, og se om der sker det samme. Når vi er Martin og Ketil, alting er meget mere lige til. Når vi er Martin og Ketil, det bedste ven er godt at have. På en skovtur en solskinsdag, og vi er vilde med bue og pil, og laver mad og åben ild, for alting er meget mere lige til. Når vi er Martin og Ketil, alting er meget mere lige til. Når vi er Martin og Ketil, kigger rundt i den vilde natur, som om det er vores sidste tur. Vi står på tiden i evighed, så eventyret kan blive ved og ved, for alting er meget mere lige til. Når vi er Martin og Ketil, alting er meget mere lige til. Når vi er Martin og Ketil, Jorden drejer hele tiden rundt. Vi holder fast i hvert sekund. Vi vil være her lidt endnu, på eventyr ligesom du. Ja, vi vil så demonstrere i dag med, hvad der er i lort. Og min praktikant... Ja, det er jo dejligt, at praktikanten kan få lidt hjælp. Du lugter lort. Nej. Pas på. Hvad sker der med det?
Jamen, nu skal du bare høre. Nitraten, det bliver så... Nitraten i vandet. Kan du forklare lidt om det? Jorden. Jo.